så tror jeg, at du kan give den et lille nyk ned på forstærkeren. Ja. Prøv igen, hvor vi ikke bøffer så meget og ikke spiller så hurtigt. Ja. Pis og mig fik jeg sagt det højt. Du kunne være gået der, men du står her endnu. Skal vi lade være? Hvad tænker du? Lukket land. Du har en mand. Hvis du forlader ham, forlader jeg min mor. Nå jo, det er faktisk der jeg bor. Men du siger vi to er verdens bedste dårlige idé. Og jeg siger det er uundgåeligt, det der vil ske. I morgen kan jeg sige, jeg kyssede Marie. Ven eller forsvind. Her er et billede du kan stille bag din hen. Dig i mit undertøj, mig i dit badekar. En gammel Disney, der tager os væk herfra. Men du siger vi to er verdens bedste dårlige idé. Og jeg siger det er uundgåeligt, det der vil ske. I morgen kan jeg sige, jeg kyssede Marie. Og når den aller sidste tvivl er forstummet, så rider vi afsted på elefanten i hånden. I morgen kan jeg sige, jeg kyssede Marie. Men du siger vi to er verdens bedste dårlige idé. Og jeg siger det er uundgåeligt, det der vil ske. I morgen kan jeg sige, jeg kyssede Marie. Wow, wow. I morgen kan jeg sige, jeg kyssede Marie. Den var også god. Ja. Fedt. Ej. Hvor er det optur? Hej skat. Står du og lytter lidt? Ja. Han bliver en stjerne en dag. Han bliver en stor musikstjerne.